Til Strawberry Daiquiri skal vi bruge et vinglas, og det køler vi ned, imens vi laver vores cocktail. 4 cl roms. 2 cl frisk lime juice. 1 cl hjemmelavet sukkersyre. 2 cl jordbærlikør. Og 2 cl jordbærpuré. Så fylder vi op med 1 skefuld knust is, og så blender vi det hele. Så serverer vi med et almindeligt sugerør og jordbær på toppen.